Pukkellaksen er de mindste stillehavslaks. De vokser hurtigt og fuldender deres livscyklus på kun 2 år. Rødlaksene er de talrigste nordamerikanske laks, og i deres gydefarver er de afgjort de flotteste. Sølvlaksene er hurtige sølvfarvede laks, som er meget eftertragtede af sportsfiskere. De foretrækker vandløbene tæt ved kysten, hvor de tilbringer et år, inden de vandrer til havs. Hundelaksene er stærke fisk med lyst kød. De vandrer længst ud på havet og er de sidste, der vender tilbage til floderne sent på efteråret. Vi nærmer os slutningen af marts. Det er blevet forår på Vancouver Island. I flere uger er hundelakseyngel dukket op fra småstenene på bunden af bækken, hvor de blev udklækket og vokset langsomt i vinterens løb. I begyndelsen søger de ly i strømhvirvlerne og det lave vand og stritter imod strømmen. Så, draget af en stærkere trang, går de ind i hurtigt strømmende vand og lader floden føre dem ned mod havet. Kun få vender tilbage. Nu begynder vandringen mod havet på en helt anden måde for millioner af laks. De bliver fløjet med helikopter. Egentlig begyndte vandringen for 5 måneder siden, da man tog æg fra hundelaks, der gød i nærtliggende vandløb, og førte dem her til Konuma udklækningsanstalt på Vancouver Island. Beskyttet i udklækningsanstalten er 90% af æggene blevet til lakseyngel. Kun omkring 10% ville have overlevet under de barske forhold i floderne. Nu skal de snart sættes ud i naturen igen. Konuma fungerer som udklækningsanstalt for 5 vandløb. Æggene fra hver flod bliver opdrættet hver for sig, så ynglen kan sættes ud i de vandskel, de kom fra. Man kalder denne sø Deserted Lake. Det er et passende sted at slippe ynglen løs, men de bliver ikke længe. Så snart de finder udløbet, stikker de til havs. Når først ynglen er sat fri, kommer rovdyrene. Kunstigt udklækkede fisk er et let bytte, fordi de ikke ved spor om farerne i naturen. Mange laksefloder ved Stillehavskysten munder ud i indsøer, som er adskilt fra det åbne hav af en labyrint af øer og kanaler. Alligevel kan laksene altid finde vej ud. Hvordan gør de det? Eksperimenter har vist, at laks navigerer på mange forskellige måder. Ved hjælp af lugt, temperatur, vandets saltindhold og måske endda ved hjælp af stjernerne. Dette eksperiment på Konuma udklækningsanstalt viser, hvordan de reagerer på magnetisme. Arbejdet er udført af Dr. Tom Quinn fra Fiskeriministeriet. Han starter eksperimentet med at komme ca. 100 hundelakseyngel i en rund beholder. Ynglen kan frit svømme ud af beholderen gennem et hvert af de 8 udgangshuller, som svarer til kompasretningerne nord, nordøst, øst osv.
Ynglen svømmer ikke ud af beholderen, før det bliver mørkt, fordi alle laks foretrækker at vandre om natten. Men næste morgen har det meste af ynglen forladt beholderen, som følge af deres trang til at svømme med strømmen til havet. Der er kun 5 fisk på nordøstsiden, som er den forkerte retning mod havet. Men antallet af fiskeyngel stiger støt, når vi bevæger os rundt om beholderen til havspanden på sydvestsiden. Her finder vi ca. 50 fisk, 10 gange det antal, der tog den forkerte retning. To evaluate the possibility that the Earth's magnetic field is the guiding force behind this directional preference, we construct this coil. By running a direct current through these wires, we alter the magnetic field inside 90 degrees. So the magnetic north is moved into the west. So we'd expect a concentration over here in this direction, 90 degrees change from where they were in the normal magnetic field. In order to change the magnetic field 90 degrees, we'll turn on the power supply and increase the current, and we'll see the magnetic compass needle change 90 degrees from north into the west. Since the fish will move out of the tanks at night, we'll wait till the morning and see which direction they've chosen. During the night, most of the fish have moved out of the tank. They appear to have responded to the alteration in the magnetic field. Rather than being concentrated in the southwest direction, as we typically find in a normal field, there's a concentration over here in the southeast. Each race of salmon is imprinted with its own special route map to guide it for life. For example, these sockeye fry were hatched back there in Weaver Creek. Like all other sockeye, they'll spend a year in a lake before passing out to sea. To get to their lake, these tiny fish have to swim 2 miles up the Harrison River against the current. Most other sockeye races are born above the lake, so if they were brought and put into Weaver Creek, they probably would never find the lake because they don't have the instinctive urge to swim upstream. So if the Weaver Creek race was ever destroyed, it probably could not be replaced. It has happened before. I 1903 byggede man en tømmerdæmning ved udmundingen af Upper Adams River, som forhindrede alle laks i at passere. 80 år senere er dæmningen for længst væk. Det er laksene også. Man har forsøgt mange gange at skabe en ny bestand med fisk hentet fra andre vandløb. Alle forsøg er mislykkedes. Imens ligger kilometervis af fine gydebanker med plads til 1 million laks øde hen. Fraser River ved århundredeskiftet. Fiskerflåden fanger flere laks, end konservesfabrikkerne kan aftage. Hele laster af rådne fisk bliver smidt i havet igen. I 1903 lukker sundhedsvæsenet i Vancouver strandene for badning i 3 uger. Der er alt for mange døde laks. Det var bekvemt at tro, at laksebestandene ikke kunne udryddes. Den vildfarelse blev snart sønderknust for evigt. Hell's Gate 1913. Sprængninger for den kanadiske jernbane udløser et jordskred, som næsten blokerer Fraserfloden. Det var 1 million brøler. Et rekordstort antal på 33 millioner laks kom tilbage til floden det år. Kun et par tusind fik presset sig gennem strømhvirvlerne. Fraser-bestanden blev stærkt reduceret, og nogle arter er endnu ikke kommet over det. Da Fraser-bestanden gik tilbage, blev laks andre steder ved kysten fisket endnu kraftigere. Man byggede fælder, som fangede de hjemsøgende laks med uhyggelig effektivitet. Overalt på vestkysten var rovfiskeri almindelig praksis i 1920'erne og 30'erne. Og overalt gik laksebestanden tilbage. Hell's Gate 1946. En fisketrappe blev bygget, så laksene kunne komme uden om strømhvirvlerne. Det var første skridt mod at genoprette laksebestanden, men for nogle arter var det allerede for sent. De var forsvundet for evigt. There's hardly enough water here to wet my feet. And yet a few years ago, this creek supported a run of chum salmon. They call this Mossum Creek, and it's located in a Vancouver suburb surrounded by houses and industry.
There are thousands of creeks like this along the West Coast, and taken together, they can produce millions of salmon. But they're very easily hurt by logging and pollution. A few years ago, the chum in this creek became extinct, but efforts are underway now to try to bring the run back. Skoleeleverne er fra Centennial High School i Coquitlam i British Columbia. De anbringer en udklækningskasse ved Mossum Creek. Senere på efteråret vil de fylde den med hundelakseæg, som de håber vil klække i løbet af vinteren. Det er faktisk den anden kasse, eleverne har monteret ved Mossum Creek. Den første blev anbragt for 5 år siden, da Fiskeriministeriet lige havde taget hul på et program, der skal engagere befolkningen i forbedring af laksebestanden. Nu er der mere end 150 af den slags projekter i hele landsdelen. Brian Allen, rådgiver fra Fiskeriministeriet, hjælper eleverne med at rense Mossum Creek, så den er bedre egnet til gydning. De har renset bækken gennem længere tid, og i år er deres arbejde særligt presserende. For 3,5 år siden satte de deres første kuld hundelakseyngel ud. Senere på efteråret håber de, at nogle af de voksne hundelaks måske finder hjem for at gyde. På overfladen er det nordlige Stillehav uroligt, livløst og øde. Under bølgerne er de grønne dybder fulde af liv. Stimer af sild stiger og falder med tidevandet, et led i den lange kæde af liv i havet. De er en af laksens yndlingsspiser. Stillehavslaks bliver 2 eller 3, eller i nogle tilfælde op til 5 år, i havet. Nogle, især kongelaksen, tilbringer deres år i havet tæt på land, hvorimod rødlaksen og hundelaksen følger deres føde i en stor bue mod vest, der fører dem halvvejs til Japan, inden de vender om på rejsen hjem mod det vandløb, hvor de blev født. For laksene betyder disse år hurtig vækst, men det er også en meget farefuld tid. Spækhuggerne jager laksene i flok som ulve. Søløverne afpatruljerer de vandreruter, som de hjemsøgende fisk benytter. Kun de hurtigste og stærkeste overlever, og mange af disse bliver alligevel bytte for det farligste af alle rovdyr. Mennesket. Det er april, starten på blinkfiskerisæsonen ud for Vancouver Island. Fiskerne er kanadiere, men størsteparten af de laks, de fanger, er amerikanske. Kongelaks fra Washington og Oregon, der er kommet nordpå under deres vandring efter føde og ind i kanadisk farvand. Ian Horn tager prøver af skæl fra hver eneste fisk. De bliver analyseret af Fiskeriministeriet ligesom fingeraftryk for at fastslå, hvor fisken kommer fra. Laksens livshistorie kan nu stykkes sammen ved hjælp af skælprøver kombineret med oplysninger fra andre nye teknikker. For eksempel kan enhver af disse fisk bære et lille stykke tråd i hovedet, som vil røbe detaljer om den første tid i dens liv.
Trådmærket bliver skudt ind i næsebrusken på den lille laks, inden den forlader udklækningsanstalten. Det er et kodemærke, som dokumenterer, hvor og hvornår fisken er født, samt hvornår den er sat ud fra udklækningsanstalten. Rygfinnen bliver også klippet af fisken, så man kan se, at den bærer et trådmærke. Over 20 millioner kanadiske og amerikanske laks bliver mærket på den måde hvert år. Når en mærket fisk bliver fanget, bliver dens hoved sendt til Fiskeriministeriet. Trådmærkerne er gjort magnetiske, så en elektronisk sensor kan lokalisere dem. Ellers ville de være umulige at finde, fordi de er så små, at man dårligt kan se dem med det blotte øje. Under mikroskopet kan man aflæse hakkene fra en binær kode. Mærket her viser, at det blev båret af en hundelaks fra Konuma udklækningsanstalt, som blev sat ud i Tlupana River i 1979. De kodede trådmærker har bekræftet, at kanadiere og amerikanere fanger hinandens fisk. De to lande har skændtes om en deling af fangsten i årevis. Faren er, at politik vil gå forud for fredning, så der bliver drevet rovfiskeri på laks fra begge lande. When a salmon run is plentiful, 70-80% of them can be taken and still leave a safe number to spawn. 4 out of 5 is a pretty generous take, but it's never been enough for us. Although many runs have now been restored, the capacity of both sports fishermen and commercial fishermen in boats like these to take them has increased much more rapidly. The single greatest threat to salmon is still human greed. Dette er en purse seiner, det sidste nye inden for moderne fiskeri. Der er over 500 af disse både ved British Columbias kyst, 2 eller 3 gange flere end nødvendigt for at fange de laks, der er til rådighed. Purse seinere fra hele kysten samles i Johnstone-strædet. Her skal afholdes et 24-timers purse-fiskeri. Det lyder ikke af meget, men seinere får aldrig lov til at fiske laks mere end 12-14 dage på et år. Hvis de kunne fiske ubegrænset, ville de udrydde bestanden. Laksene kommer fra nord og vest på deres vandring hjem. Når de nærmer sig Vancouver Island, mødes stimer af fisk fra mange forskellige bestande. I trængslen i Johnstone-strædet bliver de forskellige bestande blandet sammen i en stor stime. Dette resulterer i et mareridt for fiskerikontrollen. For hvis de fastsætter fangstkvoten efter de stærke bestande, bliver de svage bestande udfisket. Men hvis fangsten bliver indskrænket for at beskytte de svage bestande, bliver de stærke ikke fisket nok. Det er et problem uden løsning. Det er en lynkrig. En nedslagtning. På få minutter er der over 200 net i vandet, som hver især kan rumme tusinder af laks. Nogle både fanger et par hundrede fisk i første træk. Større fangster er sjældne nu om dage. De heldige både får i løbet af de næste 24 timer en samlet fangst på flere tusind fisk. Men de fleste må nøjes med ca. 100, næppe nok til at betale brændstoffet. Sagen er, at for mange både jager alt for få fisk. For et par år siden gjorde man et forsøg på at indskrænke fiskeflåden, men det gav bagslag. Der er færre både nu, men bådene er meget større og langt mere effektive.
Der er lagt stort politisk pres på Fiskeriministeriet for at tillade, at der bliver fanget flere laks. Men en sådan tilladelse kan udslette de svagere bestande, som er uundværlige, hvis den genetiske mangfoldighed i laksebestanden skal bevares. Når sommeren går på hel, samles de hjemvendende laks i flodmundingerne. Her venter de til den første regn fylder vandløbene. Så følger de ferskvandstrømmen på deres sidste rejse til gydebankerne. Det er i slutningen af september. Kongelaksen er kommet tilbage til Stamp River på Vancouver Island. For få år siden var Stamp River kongelaksen i tilbagegang. Nu er floden tæt pakket med laks. Men det er ikke de oprindelige Stamp River kongelaks, som har gjort et comeback. Størstedelen af disse fisk er en overskudsproduktion fra en udklækningsanstalt i nærheden. Med halen begynder hunden at grave en rede i småstenene. Her vil hun lægge sine 5.000 til 6.000 æg. Hannen kredser om i nærheden og venter på at sprøjte sin befrugtende sæd ned i reden, mens æggene bliver lagt. Disse kongelaks finder hjem på lugten af vandet fra Robertson Creek, et lille tilløb til Stamp River. Robertson Creek forsyner den udklækningsanstalt, hvor disse fisk blev født. Det er nok den mest succesrige af de ca. 12 udklækningsanstalter i British Columbia. I mere end 20 år har den langsomt genoprettet kongelaksebestanden til et antal, som nu måske overgår deres historiske højdepunkter. Men der er en foruroligende side ved denne solstrålehistorie. Man gør ingen forsøg på at udvælge de bedste fisk til avl, fordi man regner med, at et tilfældigt udvalg vil give alle de ønskelige genetiske karakteregenskaber. Men genmaterialet her er meget mindre end i naturen, fordi der er behov for relativt få gydefisk. Det skyldes, at langt flere æg klækker her end i floden. Genmaterialet her er også ringere, fordi fisk, der aldrig ville have overlevet i floden, uundgåeligt er blandt dem, der bruges til avl i udklækningsanstalten.
Robertson Creek udklækningsanstalt klækker nu over 10 millioner kongelakseæg om året, og disse vil bidrage med måske 300.000 voksne laks til fiskeriet. Men ingen produktionstal kan fjerne frygten for den genetiske kvalitet. Hvis disse fisk med tiden mister deres evne til at overleve, sker der et brat og uopretteligt fald i produktionen. Det er sket på andre udklækningsanstalter. Hvis Robertson Creek udklækningsanstalt skulle være uheldig, må den vende tilbage hertil, til Stamp River, til de vilde kongelaks, hvis genetiske overlevelsesevne er blevet forbedret gennem tusinder af generationer. Men det vil måske ikke være muligt. De vilde bestande formerer sig med de langt mere talrige kunstigt udklækkede fisk i floden, og måske er de allerede ophørt med at eksistere som en særskilt bestand. There are 10,000 fish in this tray. And there are hundreds of trays in this room. Over 90% of the eggs in that tray have hatched, compared with 10% in the wild. And with production like that, it's tempting to think that we can manufacture salmon at will. But these are still wild animals that have to fend for themselves through most of their lives. It's a dangerous conceit to think that we can manage salmon the way we manage cows or chickens. Consider, for instance, what's happening in Oregon. Columbia River var engang ryggraden i Oregons laksefiskeri. Men vandkraftdæmninger tyndede ud i de vilde bestande i floden. På mange andre af Oregons vandløb havde vedvarende rovfiskeri samme effekt. Som erstatning byggede staten udklækningsanstalter, hele 21 stykker. De vilde bestande gik fortsat tilbage, og i dag er 90% af alle sølaks fra Columbia River kunstigt fremavlet. I mellemtiden, midt i 70'erne, fik Weyerhaeuser tømmerfabrik den idé at bruge overskydende varmt vand fra fabriksanlægget ved Springfield i Oregon til at fremskynde sølaksenes vækst. Vandet blev ført til en stor udklækningsanstalt, ejet af Weyerhaeusers datterselskab Oregon Aqua Foods. Her blev det blandet med flodvand, og snart producerede udklækningsanstalten 20 millioner unglaks om året. Næsten halvdelen af Oregons samlede produktion. På Oregon Aqua Foods kontrollerer computere alt i laksens omgivelser, lige fra vandets temperatur til den automatiske fodring hver time. Teknologien er skabt til at klare det, naturen ikke kan. Det vil sige fremstille sølvunglaks, der vokser dobbelt så hurtigt som i naturen, og bliver sat ud i havet næsten et helt år tidligere. I fiskerbyerne på Oregons kyst forventede man, at udklækningsanstalterne ville vende den store tilbagegang i laksefangsten. Produktionen af sølvunglaks steg kraftigt, og bedst af alt blev fiskemulighederne bedre. Men så faldt bunden ud af tønden. Fra 1970 til 1981 blev produktionen af unglaks mere end fordoblet til 60 millioner om året. Men samtidig faldt hjemkomsten af voksne sølaks fra over 4 millioner fisk til knapt 1 million. De dør ude på havet, og ingen ved hvorfor. En af årsagerne til, at sølaksene fra Oregon dør, kan måske findes her på Oregon Aqua Foods. Disse unglaks bliver læsset på en tankvogn til den 150 km lange transport til udsætningsstedet på kysten. Den behandling er en stor belastning for laksene, og det kan kun forringe deres chancer for at overleve i naturen.
Det er tydeligt, at Oregons sølvlaks er genetisk uegnet til at overleve i havet. Det er ikke overraskende, fordi deres genetiske egenskaber er en vild blanding af racer, der er indført fra staten Washington og andre steder. Udklækningsanstalterne i Oregon har måttet hente æg, hvor de kunne finde dem, fordi mange af de vilde bestande er uddøde. I naturen er overgangen fra ferskvand til saltvand gradvis for laksen. Men her bliver unglaksene hældt direkte i havvand. De bliver her et par måneder og bliver så sat ud i havet. Måske en ud af 100 vil leve længe nok til at blive voksen. På Oregon Aquafoods hovedkontor hænger en påmindelse om faren ved at manipulere med naturen. Når man går ind i kontoret, ser man på væggen en udstoppet sølvlaks. Den stammer fra et parti på 10 millioner æg fra Sovjetunionen. Mere end 8 millioner smålaks blev sat ud i havet. Kun 7 fisk blev nogensinde set igen. Dette er en af dem. Heldigvis for skoleeleverne ved Mossum Creek var det ikke nødvendigt at sende bud til Sovjetunionen efter hundelakseæg. Sidst i oktober indsamlede de 70.000 æg fra overskydende gydefisk i et andet vandløb. Æggene blev lagt i udklækningskassen mellem lag af renvaskede småsten. Der skulle gå over 3 måneder, før de små laks dukkede op fra stenene. Det blev en anstrengende tid for skoleeleverne. Hver dag, hvad enten det regnede eller sneede, måtte nogen kontrollere de slanger, der leder vand til kassen. Det betød iskoldt arbejde at rense tilgangsfiltrene, som nu lå dybt under vinterens høje vandstand. Efter cirka 7 uger kunne man se øjne i æggene. Og i 11. uge gæller, der bevægede sig, og den særlige form fisken ville få. I 15. uge var kroppen velformet og sølvblank, og blommesækken næsten forteret. Og endelig kunne man i 4. måned se den fritsvømmende lakseyngel, blank og livlig og rede til at vandre til havs. I Fraserflodens strømvivler tilbagelægger nogle lakseracer 1000 km imod strømmens vedholdende styrke for at nå det vandløb, hvor de er født. På en eller anden måde kan hver lakserace spore lugten eller smagen af det vandløb, hvor den er født, mellem de utallige vandkilder, som enhver stor flod består af. En sådan følsomhed ligger langt uden for vores fatteevne, og i vores uvidenhed har vi gjort laksen stor skade. km oppe af Fraserfloden drejer 2 racer af rødlaks fra og ind i rent vand, der kommer fra vest. Vandet kommer fra søerne Seaton og Anderson, hvor rødlaksen har gydt i århundreder. I 1950'erne byggede man vandkraftdæmninger i Seatons afvandingsområde, og den oprindelige balance blev ødelagt. Det meste af strømmen fra Seaton Lake blev afledt fra Seaton Creek gennem en kanal til et elværk på bredden af Fraser, omkring 1 km nede af floden fra bækkens munding. Man forventede, at laksene fortsat ville vandre op af Seaton Creek, og for at de kunne komme videre til søerne, byggede man en fisketrappe som denne i dæmningen. Men ingen sagde noget til laksene.
Vand fra Seton Lake strømmede nu gennem elværket. På deres vandring op ad Fraserfloden fik Seton Lake rødlaksene færden af deres hjemlige vandløb og drejede fra lige ind i elværkets afløbskanal. Tusinder blev dræbt, da de forsøgte at svømme gennem turbinerne, og andre tusinder blev forsinket i afløbskanalen i ugevis, indtil det var for sent for dem at nå gydebankerne. Sidst i 1970'erne begyndte fiskeriforskere at fange rødlaks i afløbskanalen for at udstyre dem med radiosendere, så man kunne følge deres bevægelser. Biologen Mike Fredwell greb til senderne, da alle forsøg på at forhindre fiskene i at tøve i afløbskanalen var slået fejl. Man mente, laksene var forvirrede og ikke kunne finde Seton Creeks munding. Men ved hjælp af radiosenderne gjorde man en alarmerende opdagelse. Laksene fandt godt nok ud af afløbskanalen og videre til Seton Creek. Men mange af dem svømmede så tilbage ned ad floden til elværket. Frem og tilbage svømmede de. I et tilfælde 19 gange. Men hvorfor? Svaret lå her i Cayuse Creek, et ganske lille tilløb til Seton Creek. Man lavede undersøgelser, og de afslørede, at rødlaksene blev forvirret af lugten fra vandet i Cayuse Creek, der blandede sig med strømmen i Seton Creek. Den havde altid været der, men indtil dæmningen blev bygget, havde Seton Creek været stor nok til at fortynde vandet fra Cayuse Creek så meget, at laksene ikke kunne spore den. Men efter at størstedelen af Seton Creek var blevet afledt til elværket, kunne laksene lugte vandet fra Cayuse Creek og drejede væk fra det. Løsningen blev at lede det meste af strømmen fra Cayuse Creek gennem en tunnel ind i Seton Lake, hvor den bliver fortyndet så meget, at laksene ikke længere kan lugte den i vandet i Seton Creek. Tabet af rødlaks i afløbskanalen er blevet reduceret til omkring 10%, men et alvorligere problem står stadig tilbage. Unglaks, der kommer ned af bækken på vej til havet, svømmer gennem elværkets turbiner, og mindst en tredjedel af dem bliver dræbt. Ingen har en løsning på det problem, udover at lukke elværket. The wonder is that there are any Seton Lake sockeye at all. They were hit pretty hard by the 1913 slide in Hell's Gate. And as far back as 1904, they were virtually wiped out by a disastrous hatchery scheme. The hatchery people didn't understand that the sockeye fry had to spend a year in Seton Lake, so they simply flushed them directly into the Fraser River, where they died by the millions. Somehow the salmon have survived our blunders, but there's a limit to their resilience. And one of the species, the Chinooks, has already been pushed too far. That's the Birkenhead River down there. Miles of beautiful spawning water, most of it unused. In recent years, only a few hundred Chinooks, the remnants of a one strong run, have returned to spawn. Dozens of Chinook races are down to 50 to 100 or so fish, perhaps one set of a gillnet away from extinction. Why? Because the Chinook is the glamour salmon, the trophy fish. Everyone wants them, and no one seems prepared to put the preservation of the Chinooks ahead of their own demands. And they're not only scarce, they're getting smaller. On average, half the size they were 50 years ago. Some of the latest scientific techniques are being considered by hatchery management. For example, these Birkenhead fish all appear to be normal males,
But in fact, half of them are genetic females that have been transformed into males by treatment with sex hormones. All of the offspring of these transformed males will be females. It's a desperate idea to save the Birkenhead Chinooks from extinction by increasing the potential number of eggs. The technology is impressive, but there's no need to resort to it because we know why the run has been depleted. Overfishing at all levels, commercial, sport, and Indian food fishing. It makes more sense to regulate the primary problem, us, than to employ an extraordinary technology with unknown risks. Brad Hope er fiskefarmer. Han opdrætter sølvlaks og kongelaks i en indsø på Nelson Island, 100 km oppe af kysten fra Vancouver. Hvis vi skal tage chancer med laksen, er en fiskefarm det sikreste sted at gøre det. Fiskene holdes i saltvandsdamme hele deres liv. Det betyder, at de aldrig kan formere sig med de vilde fisk og forurene genmaterialet, som fisk fra udklækningsanstalterne gør. Fordelen ved en fiskefarm er, at den kan forsyne markedet med frisk laks hele året rundt. Disse sølvlaks bliver forarbejdet tidligt i marts, hvor laksefiskeriet ligger stille, og man kun kan købe frossen laks. Lakseopdræt er noget nyt på vestkysten. Dets fremtid afhænger af, om man får fremavlet fisk, der kan holdes som andre husdyr. These fish are exactly the same age. They were born 18 months ago. The larger fish is a result of manipulation through temperature. The smaller fish are the size that coho would normally be in the wild. This is one example of the things that we can do in fish farming. There are, of course, many other things to look at. Domestication is one, where we would be looking for a larger size, faster growth, good flesh pigment, just a healthier fish, and a fish adaptable to net pen culture, one that can be handled readily. Den sidste kasse bæres ombord, og laksene tager afsted på en rejse, som slutter mindre end et døgn senere på restauranter i Toronto og Montreal. Lakseopdrættets muligheder er blevet afprøvet i andre lande, og det vil sikkert klare sig godt her. Men det er stadig en specialitet, som aldrig kan erstatte de naturlige bestande. I slutningen af september begyndte skoleeleverne at spejde efter laks ved Mossum Creeks munding. Der var gået over 3 år siden den første hundelakseyngel var svømmet til havs. Hvis nogen af dem havde overlevet og fundet vej hjem, burde de vise sig snart med baskende finder i det lave vand nær ved bækken. Der gik uger uden det mindste tegn. Eleverne gik frem og tilbage langs bækken, mens de spejdede og håbede. Endelig, da alt tydede på fiasko, kom de. Det første hundelaksepar hjemvendt fra havet. Der kom flere senere, måske 12 par i alt. Det var ikke noget stort udbytte, men det var nok til at genskabe bestanden. På
På få uger er det hele forbi. Livskraften er opbrugt og cyklussen fuldendt. Men selv i døden fortsætter livet, når den ene generations rådnende kroppe beriger økosystemet til den næste. It's a life cycle in perfect balance, and whenever we interfere with it, we harm it. We like to think that our management program is a science, but it's not, and in the long run, it's not helping the fish. If we really want to give the salmon a future, we have to control our greed and stop fishing them so hard. If we really care, we have to do much more to preserve these spawning streams on which they depend. And most of all, we have to leave them alone, so they can pursue the natural cycle of life and death that they've followed so successfully for thousands of years. ¶¶